Jeg tror vel egentlig, det at blive en spildesigner, det er vel noget, mange mennesker drømmer om, når de er yngre. Det var i hvert fald en stor drøm for mig. Normal hverdag som en spildesigner, den er veldig varierende. Vi har nogle faste ting, som vi ligesom altid må gøre hver dag. Blandt andet så har vi det vi kalder et daily stand-up. Og det er, hvor alle designerne, vi samles enten i et fysisk rum eller i et digitalt rum. Og det er ligesom for at høre med hinanden, hvad er det, du driver med i dag? Har du nogle udfordringer? Og ligesom for en ting bare fortælle resten af teamet, hvad du gør, men også for at få hjælp. Når vi er færdige med de her stand-up, så går vi igennem vores tasks. Og det har jeg jo fundet ud af som spildesigner, det er, at næsten hver dag den er anderledes. Vi har nye problemer. Et system, jeg måske sat op for 2 måneder siden, som er blevet implementeret, lige pludselig nu fungerer det ikke. Det kan være, det ikke er gøj, det kan være, det har ødelagt en helt anden funktion, og nu brænder hele kontoret, nu må vi fikse det. Nogle mennesker vil nok synes, det var helt forfærdeligt, men jeg elsker det. Det der med, at der hele tiden sker forskellige ting. Hvis man så også har jobbet lidt flere år i et spilselskab, så bliver det jo også helt forskellige genrer. Så hver spil bliver jo en ny type spil. Det, som jeg måske ligger mindst, det er, at det kan være lidt svært for mig at slå af den analytiske tankegang. Og jeg har altid været glad i at spille spil, men jeg føler nok, at jeg har mistet lidt evnen til at slappe helt af med spil. For mig nu er spil en profession. Jeg husker altid, at når jeg var ung, og mamma spurgte, hvorfor jeg spiller så mye spil. Ja, men jeg skal lage spil, så derfor må jeg spille en masse spil. Og det er rigtigt det. Hvis du skal designe spil, så må du have en bred forståelse om en masse forskellige genrer. Du må forstå, hvorfor fungerer Diablo vældig godt på den her gruppe mennesker, og hvorfor er der nogen, der hellere vil spille Fortnite. Du må ikke bare tro, fordi du sidder og spiller dagen lang, og så bliver du en god spildesigner. Så mit bedste råd det er, hvis du er lidt yngre, og du har lyst til at være spildesigner, slap af, spil en masse spil, men forstå også, at du må også begynde at analysere dem lidt. Tag en pen og et papir og spørg dig selv, hvorfor synes jeg, at det her spil var sjovt? Hvorfor synes jeg ikke, det her spil det var sjovt? Det, som er allervigtigste, det er dem, der har en portefølje. Du kan have en fin CV, du kan have gået på det fineste universitet, men det er ikke så meget det, som mine kollegaer bryder sig så meget om, når de ansætter folk. Vis mig, hvad du har lavet.